16. januar 2026. NASA offentliggør et enkelt fotografi. Inden for 3 timer eksploderer internettet. Ikke på grund af endnu en galakse, ikke på grund af endnu et sort hul, men på grund af noget, der ikke burde eksistere. Et objekt, der rejste gennem rummet i millioner af år, krydsede afstande så ufattelige, at dit sind ikke kan begribe dem, og ankom til vores solsystem med noget, der ligner et budskab, gravet ind i dets overflade. Geometriske mønstre, perfekte linjer, strukturer så ordnede, at de udfordrer alt, hvad vi ved om, hvordan naturen opfører sig. Og det værste, dette er 3. gang, det sker. Lad mig tage dig tilbage til oktober 2017. Universitetet i Hawaii. En teleskopkuppel på toppen af Haleakala-vulkanen. Astronom Robert Werik stirrer på sin skærm og indser, at han lige har opdaget noget, der aldrig er set før. Et objekt, der bevæger sig gennem vores solsystem med en hastighed og bane, der er fysisk umulig for noget, der blev født her. Han kalder det Oumuamua. På hawaiiansk betyder det budbringer fra det fjerne fortid. Det første interstellare objekt i menneskehedens historie. Langstrakt, roterende, accelererende på måder, der trodser gravitationslove. Professor Avi Loeb fra Harvard University bruger de næste 5 år på at argumentere for noget, der får hans kolleger til at ryste på hovedet. Oumuamua kunne være kunstigt. 2 år senere, august 2019, opdager amatørastronom Gennady Borisov fra Krim endnu et interstellart objekt. Denne gang en komet. 2 i Borisov. Den opfører sig mere forudsigeligt, mere naturligt. Forskere trækker lettet vejret. Se, siger de, interstellare objekter er bare kometer og asteroider fra andre stjernesystemer. Intet mystisk, intet unaturligt. Universet fortsætter med at give mening. Og så, 15. januar 2025, præcis klokken 3 om morgenen Greenwich Mean Time, registrerer Panoramic Survey Telescope and Rapid Response System på Maui endnu et objekt. Katalog nummer 3 i Atlas. Den 3. interstellare gæst. Banen bekræftes inden for 6 timer. Oprindelsessted et sted mellem stjernerne Vega og Altair, ca. 17.000 lysår væk. Rejsetid minimum 3 millioner år. Hastighed ved indgang i solsystemet 87 km i sekundet. Og denne gang beslutter NASA at gøre noget anderledes. De peger Hubble-rumteleskopet direkte på objektet og tager det højst opløselige billede nogensinde af en interstellar besøgende. Det er dette fotografi, der ændrer alt. Forestil dig, at du ser på en normal komet. Du har set billeder før. Halley, Hale-Bopp, Neowise. De ligner beskidte snebold kastet gennem mørket. Overfladen er kaotisk. Kratre overlejer kratre. Is blandet med sten, blandet med organiske forbindelser i et tilfældigt rod, der fortæller historien om milliarder af år med kollisioner og kosmisk vejr. Der er ingen orden, ingen mønstre, bare kaos formet af tilfældighed og fysik. Nu se på 3 i Atlas. På overfladen, tydelig selv gennem Hubbles pixelering, løber en serie af linjer. Ikke krabre, ikke tilfældige revner, linjer, parallelle, lige, strækker sig over mindst 3 kilometer af objektets overflade. Mellem linjerne geometriske former, sekskanter, regulære polygoner, strukturer, der gentager sig med en præcision, der får krystallografer til at tage deres lommeregnere frem og begynde at måle vinkler. 120 grader, 60 grader, 90 grader. Vinkler, der ikke burde eksistere på en komet, der har rejst gennem interstellært rum i 3 millioner år, bombarderet af kosmisk stråling, mikrometeoritter og temperatursvingninger fra næsten absolut 0 til hundredvis af grader, når den passerer nær stjerner. Dr. Elena Petrova, planetarisk geolog ved California Institute of Technology, modtager billedet klokken 7 om morgenen Pacific Time. Hun har studeret kometer i 30 år. Hun har set tusindvis af billeder.
Hun ved præcis, hvordan is krystalliserer i vakuum. Hun ved, hvordan sublimering skaber mønstre. Hun ved, hvad naturen kan og ikke kan gøre. Hun stirrer på skærmen i 7 minutter uden at bevæge sig. Så ringer hun til sin kollega i Tokyo. Kenji, siger hun, og hendes stemme ryster. Jeg har brug for, at du bekræfter, at jeg ikke er ved at blive sindssyg. Professor Kenji Yamamoto ved University of Tokyo modtager filen. Han åbner den. Han zoomer ind. Han måler. Han kører billedet gennem 3 forskellige analyseprogrammer. Han ringer tilbage efter 20 minutter. Elena, siger han, du er ikke sindssyg. Men jeg ønsker, jeg kunne fortælle dig, at du tog fejl. Inden for 12 timer lægges billedet. Reddit eksploderer. Twitter bliver ubrugelig. YouTube-kanaler med millioner af abonnenter begynder at uploade videoer med titler som NASA skjuler rumskib og Bevis på aliens endelig fundet. Konspirationsteoretikere har en festdag. Men denne gang er de ikke de eneste, der stiller spørgsmål. Denne gang stiller videnskabsfolk de samme spørgsmål. Fordi her er, hvad der gør træ i Atlas anderledes end enhver komet, vi nogensinde har set. Kometer er kaotiske, fordi de er gamle. De er født i de ydre regioner af stjernesystemer, i skyer af is og sten, der kredser i mørket i milliarder af år. De kolliderer med hinanden. De bliver truffet af stråling. De sublimerer og rekondenserer tusindvis af gange. Når de endelig kommer tæt nok på en stjerne til, at vi kan se dem, er de blevet formet af så mange tilfældige processer, at enhver oprindelig struktur for længst er forsvundet. Det er derfor, alle kometer ligner hinanden. Kaos er universets standardtilstand. Men træ i Atlas ligner ikke kaos. Den ligner orden. Og orden kræver en forklaring. 17. januar. NASA indkalder en hastepressekonference. Dr. Thomas Sir Buchan, tidligere administrator for Science Mission Directorate, står foran et publikum af journalister og forskere. Han vælger sine ord omhyggeligt. Vi har observeret usædvanlige overfladestrukturer på objekt 3 i Atlas, siger han. Disse strukturer er i øjeblikket uforklarlige ved konventionelle kometmodeller. Vi har dannet et internationalt team til at undersøge alle mulige forklaringer. Han pauserer. Alle mulige forklaringer. Det sidste udtryk får salen til at eksplodere med spørgsmål. Sir Buchan nægter at uddybe. Men alle i rummet ved, hvad han mener. Fordi når en NASA-administrator siger alle mulige forklaringer om et interstellart objekt med geometriske mønstre på overfladen, er der kun én forklaring, han omhyggeligt undgår at nævne direkte. Lad os være klare om noget. Jeg er ikke her for at fortælle dig, at træ i Atlas er et rumskib. Jeg er ikke her for at fodre konspirationsteorier eller sælge dig science fiction forklædt som videnskab. Men jeg er her for at fortælle dig, at noget ekstraordinært sker, og at de smarteste mennesker på planeten ikke kan forklare det. Så lad os se på fakta. Lad os se på, hvad vi ved med sikkerhed, hvad vi tror, vi ved, og hvad der holder forskere vågne om natten. Først størrelsen. Træ. I Atlas er ca. 800 meter lang og 300 meter bred. Omtrent størrelsen som 3 Eiffeltårne lagt ende til ende. Det er stort for en komet, men ikke unormalt stort. Hvad der er unormalt er formen. De fleste kometer er uregelmæssige klumper. Træ i Atlas er langstrakt, næsten cylindrisk, med en akseratio på ca. 3:1. Præcis som Oumuamua. Denne form er sjælden, men ikke umulig i naturen. Hvad der er umuligt, er hvad der er på overfladen. For det andet, mønstrene. Hubble-billedet viser mindst 7 distinkte lineære strukturer, der løber parallelt langs objektets længdeakse. Afstanden mellem linjerne er bemærkelsesværdigt konsistent, ca. 400 meter. Mellem linjerne er områder, der reflekterer lys anderledes end resten af overfladen. Spektralanalyse viser, at disse områder har en anden kemisk sammensætning. Mere krystallinsk mindre støv. Som om noget har renset eller organiseret materialet. For det tredje, rotationen. Kometer roterer. Det er normalt.
De bliver sat i rotation af kollisioner, af gravitationspåvirkninger, af asymmetrisk sublimering af is. Men deres rotation er kaotisk. De tumler, de vakler. 3. I Atlas roterer omkring sin længdeakse med en periode på præcis 8 timer, 13 minutter og 7 sekunder. Præcis. Stabilt. Uden vaklen. Som en kuglelejet cylinder, der drejer i vakuum. Dette er, hvad der fik professor Avi Loeb til at ringe til NASA den 18. januar og kræve teleskoptid. Loeb, husk, er manden, der argumenterede for, at Oumuamua kunne være kunstigt. Hans kolleger hånte ham, kaldte ham sensationalist, sagde han skadede videnskabens omdømme. Men Loeb er ikke en klovn. Han er Frank B. Baird Jr. Professor of Science ved Harvard, tidligere formand for astronomisk afdeling, forfatter til over 800 videnskabelige artikler. Når Loeb taler, lytter folk, selvom de ikke vil indrømme det. Og hvad Loeb så i dataene fra 3 i Atlas fik ham til at gøre noget, han aldrig har gjort før. Han gik direkte til pressen før peer review. Dette objekt, sagde han til New York Times den 19. januar, viser tegn på ikke-gravitationel acceleration, ligesom Oumuamua. Men denne gang har vi bedre data. Og dataene fortæller os, at noget skubber dette objekt på måder, der ikke kan forklares ved sublimering af is eller nogen anden kendt naturlig proces. Ikke gravitationel acceleration. Lad mig forklare, hvad det betyder. Når en komet kommer tæt på solen, varmes isen op. Den sublimerer, går direkte fra fast stof til gas. Denne gas sprøjter ud fra overfladen og skaber en raketeffekt, der kan ændre kometens bane en smule. Dette er normalt. Vi kan beregne det. Men 3 i Atlas accelererer mere, end den burde. Meget mere. Og accelerationen er ikke tilfældig. Den er rettet, som om noget styrer den. 20. januar. European Space Agency offentliggør deres egne observationer fra Very Large Telescope i Chile. De bekræfter Loebs fund. Objektet accelererer, men de tilføjer noget nyt. Objektet udsender også svage radiobølger. Ikke meget, bare en svag summen på en frekvens omkring 1,4 GHz. Naturlige objekter udsender radiobølger. Pulsarer gør det, magnetarer gør det. Men kometer er tavse. Med mindre der er noget inde i dem, der ikke er is og sten. Nu, jeg ved, hvad du tænker. Du tænker, dette lyder som science fiction. Du tænker, jeg er ved at fortælle dig, at aliens sendte en sonde til vores solsystem. Og måske tænker du, at det er latterligt, at oddsen er for små, at universet er for stort, og vi er for ubetydelige til, at nogen vil bekymre sig om at besøge os. Og du har ret til at være skeptisk. Skepticisme er videnskabens fundament. Men lad mig spørge dig om noget. Hvad er mere usandsynligt? At en komet, der rejste gennem interstellart rum i 3 millioner år, tilfældigvis udviklede perfekte geometriske mønstre, stabil rotation, ikke-gravitationel acceleration og radioemissioner? Eller at noget intelligent et sted derude byggede noget og sendte det på en rejse gennem stjernerne? Jeg beder dig ikke om at tro på aliens. Jeg beder dig om at overveje sandsynligheder. Fordi her er, hvad vi ved om universet. Det er gammelt. 13,8 milliarder år gammelt. Vores sol er kun 4,6 milliarder år gammel. Det betyder, at der var 9 milliarder år, før vores solsystem eksisterede, hvor stjerner blev født, levede og døde. 9 milliarder år, hvor planeter kunne dannes, hvor liv kunne opstå, hvor civilisationer kunne udvikle sig, bygge teknologi og måske, bare måske, sende sonder ud for at udforske galaksen. Hvis bare én civilisation gjorde dette, hvis bare én intelligent art et sted i Mælkevejen besluttede at sende selvreplikerende sonder til hver stjerne i galaksen, hvor lang tid ville det tage? Beregningerne er lavet. Selv ved 1% af lysets hastighed kunne du besøge hver stjerne i galaksen på 10 millioner år. Det lyder som lang tid. Men galaksen er 13 milliarder år gammel. 10 millioner år er ingenting. Det er et øjeblik. Så hvis det er muligt, hvis det er fysisk muligt at sende sonder til hver stjerne,
Hvorfor har vi ikke set dem før? Hvorfor er 3 i Atlas kun det 3. interstellare objekt, vi nogensinde har opdaget? Svaret er simpelt. Fordi vi ikke har ledt. Før 2017 havde vi ikke engang teleskoper, der kunne opdage objekter som Oumuamua. De bevæger sig for hurtigt. De er for små. De reflekterer for lidt lys. Vi har kun overvåget himlen systematisk for interstellare objekter i 9 år. 9 år. I en galakse, der er 13 milliarder år gammel. Det er som at kigge på havet i 3 sekunder og konkludere, at der ikke findes hvaler, fordi du ikke så nogen. Men nu leder vi, og nu finder vi dem. 3 på 9 år. Hvis denne rate fortsætter, vil vi opdage 30 interstellare objekter i det næste årti. 300 i det næste århundrede. Og hvis bare 1% af dem viser tegn på kunstigt design, hvis bare 1 af dem sender et signal, hvis bare 1 af dem ændrer kurs for at besøge os. 22. januar 2026. Professor Loeb annoncerer, at han har sikret finansiering til et nyt projekt. En sonde, der vil forfølge 3 i Atlas. Ikke bare observere den fra jorden. Faktisk forfølge den. Indhente den. Tag nærbilleder. Måske endda lande på den. Projektet hedder Genesis. Opsendelse planlagt til marts 2027. Ankomsttid 2030. 4 år. Om 4 år vil vi vide sandheden. Om 4 år vil vi se 3 i Atlas op tæt. Vi vil røre ved den. Vi vil analysere den. Vi vil vide, om disse mønstre er iskrystaller eller noget andet. Vi vil vide, om radiobølgerne er naturlige eller et signal. Vi vil vide, om menneskeheden er alene i universet, eller om vi lige har modtaget vores første besøg fra naboerne. Men indtil da lever vi i uvished, og uvisheden er ved at rive det videnskabelige samfund fra hinanden. På den ene side, konservative forskere, der insisterer på, at der må være en naturlig forklaring. Måske er mønstrene resultatet af en unik krystalliseringsproces. Måske er rotationen stabiliseret af intern massefordeling. Måske er radiobølgerne forårsaget af magnetiske felter i isen. De peger på Ockhams ravekniv. Den simpleste forklaring er normalt den korrekte. Og den simpleste forklaring er, at 3 i Atlas er en komet. Bare en meget usædvanlig komet. På den anden side, forskere som Loeb, der argumenterer for, at vi ikke kan ignorere beviserne, bare fordi de er ubehagelige. Ja, ekstraordinære påstande kræver ekstraordinære beviser. Men hvad mere ekstraordinært bevis vil du have, end et objekt fra en anden stjerne med geometriske mønstre, stabil rotation og radioemissioner? På hvilket tidspunkt stopper vi med at kalde det en komet og begynder at kalde det, hvad det måske er? Og i midten, størstedelen af forskere, der ærligt siger, vi ved det ikke. De ser dataene, de ser mønstrene, de kan ikke forklare dem, men de er ikke klar til at konkludere noget endnu. De venter på mere data, mere observationer, mere tid. Men tiden løber ud. 3. I Atlas bevæger sig med 87 km i sekundet. Hver dag kommer den 5.600.000 kilometer tættere på at forlade vores solsystem for evigt. Om 3 år vil den være for langt væk til, at vores teleskoper kan se den. Om 5 år vil den være tilbage i det interstellare mørke, rejsende mod en anden stjerne, bærende sine hemmeligheder med sig. Med mindre vi stopper den. Med mindre Genesis-missionen lykkes. Med mindre vi, for første gang i menneskehedens historie, faktisk indhenter et objekt fra stjernerne og spørger det direkte. Hvad er du? Hvor kom du fra? Og hvis du blev sendt, hvad er dit budskab? Dette er ikke science fiction længere. Dette sker lige nu. Mens du lytter til disse ord, bevæger 3 i Atlas sig gennem vores solsystem. Forskere over hele verden analyserer hver pixel af data. Ingeniører designer en sonde, der kan indhente den. Og menneskeheden står på kanten af enten den største videnskabelige opdagelse i historien, eller den mest ydmygende fejltagelse. Men uanset hvad sandheden er, har 3 i Atlas allerede ændret noget fundamentalt. Den har tvunget os til at stille spørgsmål, vi har undgået i årtier. Er vi alene? Hvis ikke, hvordan vil vi vide det?
Og hvis en fremmed civilisation sendte en sonde til vores solsystem, ville vi genkende den. Før Oumuamua var svaret teoretisk. Nu er det praktisk. Nu har vi objekter at studere, data at analysere, mønstre at forklare, og hver ny observation gør mysteriet dybere, ikke grundere. Lad os tale om is. Ikke den is, du har i din fryser, ikke engang den is, der dækker Antarktis. Jeg taler om is, der har eksisteret i absolut mørke ved minus 260 grader Celsius i 3 millioner år. Is, der aldrig har set sollys. Is, der er ældre end hele den menneskelige art. Fordi hvis vi skal forstå, hvad der er så mærkeligt ved træ i Atlas, skal vi først forstå, hvordan is opfører sig, når den rejser mellem stjernerne. Dr. Sarah Chen ved MIT's Department of Earth, Atmospheric and Planetary Sciences har brugt de sidste 15 år på at studere præcis dette. Hun skaber interstellar is i sit laboratorium. Hun har en kammer, der kan simulere vakuum, kosmisk stråling og temperaturer, der ville få nitrogen til at fryse fast. Hun tager rent vand, fryser det, bombarderer det med partikler og observerer, hvad der sker over måneder og år. Og hvad hun har lært er dette. Interstellar is er ikke som jordisk is. Det er ikke engang tæt på. Når vand fryser på jorden, danner molekylerne en krystallinsk struktur. Sekskantede mønstre. Du har set dem i Snefnug. Disse mønstre opstår, fordi vandmolekyler binder sig til hinanden i specifikke vinkler, dikteret af brintbindinger. 60 grader, 120 grader. Geometri kodet ind i fysikkens love. Så når nogen ser de sekskantede former på træ i Atlas og siger understreg, understreg, quote, understreg, 28, understreg, understreg, C. Det er bare iskrystaller. Quote, understreg, 29, understreg, har de et punkt. Is laver geometri. Det er, hvad is gør. Men her er problemet. Chens eksperimenter viser, at interstellar is ikke forbliver krystallinsk. Kosmisk stråling ødelægger strukturen. Højenergipartikler rammer ismolekylerne og bryder bindingerne. Over tusinder af år bliver krystallinsk is amorft. Det mister sin orden. Det bliver tilfældigt. Og 3. I Atlas har rejst ikke i tusinder af år, men i millioner. Ved den slags tidsskalaer burde enhver krystallinsk struktur være forsvundet for længst, erstattet af kaos. Jeg kan lave sekskanter i mit laboratorium, siger Chen i et interview den 23. januar. Jeg kan lave smukke geometriske mønstre, men jeg kan ikke få dem til at vare. Efter bare 10 år af simuleret kosmisk stråling er de væk. Så når jeg ser mønstre på et objekt, der er 3 millioner år gammelt, er mit første spørgsmål ikke, hvordan dannedes de? Mit spørgsmål er, hvorfor er de stadig der? Dette er det første mysterium, men det er ikke det eneste. 24. januar. Et team The University of Arizona offentliggør en detaljeret spektralanalyse af træ i Atlas. De brugte data fra Keck Observatory på Hawaii, nogle af de mest kraftfulde teleskoper på jorden. De målte præcis, hvilke bølgelængder af lys objektet absorberer og reflekterer. Og hvad de fandt, giver ingen mening. Størstedelen af objektet er som forventet. Vandig is, tør is, frosset kuldioxid, spor af ammoniak og metan, standard kometmateriale. Men de lineære strukturer, de parallelle linjer, der løber langs objektets overflade, har en anden signatur. De indeholder noget, der ikke burde være der. Silikater, sten, mineraler, der normalt findes dybt inde i kometer, ikke på overfladen. Det er som om nogen gravede rander i overfladen og fyldte dem med materiale fra det indre, siger Dr. James Morrison, hovedforfatter på studiet. Men der er ingen mekanisme, vi kender til, der kan gøre dette naturligt. Kometer sublimerer udefra og ind. De afslører deres indre gradvist. De graver ikke render i sig selv. Lad mig give dig en analogi. Forestil dig en lagkage, der har ligget i din fryser i 3 millioner år. Nu forestil dig, at når du tager den ud, opdager du perfekte parallelle skiver, skåret gennem alle lagene,
og i disse skiver er materialet fra bunden af kagen på en eller anden måde migreret til toppen. Ikke tilfældigt, ikke kaotisk, men i perfekte, lige linjer. Du vil ikke tænke, det er bare hvordan lagkager opfører sig. Du vil tænke, nogen skar i denne kage. Dette er, hvad Morrison og hans team ser, og de kan ikke forklare det. Men måske er forklaringen ikke i isen. Måske er den i rotationen. 25. januar. Professor Yuki Tanaka ved Kyoto University offentliggør en matematisk model af 3 I-atlas' rotation. Tanaka er ekspert i himmelmekanik, matematikken der beskriver, hvordan objekter bevæger sig i rummet. Han har brugt de sidste 2 uger på at analysere hver observation af objektets rotation, hver måling af dets orientering, hver pixel af data, der kan fortælle ham, hvordan denne ting drejer. Og hans konklusion er foruroligende. Understreg, quote, understreg, 42, understreg. Objektet roterer, som om det har en intern gyroskope, understreg, quote, understreg, 43, understreg. Lad mig forklare. Når et objekt roterer i rummet, er dets rotation bestemt af dets massefordeling. Hvis massen er ujævnt fordelt, vil objektet vakle. Det er derfor jorden har præcision. En langsom vaklen i dens rotationsakse, der tager 26.000 år at fuldføre. Det er derfor asteroider tumler. Deres form er uregelmæssig, deres masse er ujævnt fordelt, så de roterer kaotisk. Men 3 I-atlas vakler ikke. Den roterer omkring sin længdeakse med perfekt stabilitet. 8 timer, 13 minutter, 7 sekunder. Hver rotation. Præcis som et schweizisk ur. For at opnå denne stabilitet, siger Tanaka, skal objektets masse være fordelt med ekstraordinær præcision. Vi taler om symmetri på niveau med ingeniørarbejde. Naturlige objekter har ikke denne slags symmetri. De er formet af kollisioner, af tyngdekraft, af tilfældighed. De er aldrig perfekte. Tanakas model viser noget endnu mere mærkeligt. Baseret på, hvordan objektet reflekterer lys, kan han estimere dets form. Og formen er ikke bare langstrakt, den er næsten perfekt cylindrisk. Afvigelsen fra en perfekt cylinder er mindre end 5%. Forestil dig at tage en asteroide, et tilfældigt stykke sten og is formet af milliarder af års kollisioner, og opdage, at det er en cylinder med 5% tolerance. Det sker ikke. Naturen laver ikke cylindre. Med mindre, tilføjer Tanaka stille i slutningen af sit paper, objektet ikke er naturligt. 26. januar. Jeg interviewer Dr. Elena Petrova, geologen fra Caltech, der var en af de første til at se Hubble-billedet. Hun har nu haft 10 dage til at analysere dataene, til at køre simuleringer, til at konsultere med kolleger verden over. Jeg spørger hende direkte. Kan du forklare 3 i atlas med kendt fysik? Hun er tavs i lang tid. Så siger hun, jeg kan forklare dele af det. Iskrystaller kan lave geometri. Intern massefordeling kan stabilisere rotation. Sublimering kan afsløre forskellige lag, men at forklare alt på én gang, alle anomalierne samtidigt, det kræver en sammenkædning af usandsynligheder, der er problematisk. Hvor usandsynligt, spørger jeg. Hvis jeg skulle estimere, siger hun, vil jeg sige, at chancen for, at alle disse features opstår naturligt på samme objekt, er måske 1 til 10 millioner. Måske mindre. Og hvad er chancen for, at det er kunstigt? Hun smiler trist. Det afhænger af, hvor mange civilisationer der er derude. Hvis der er millioner af dem, og de sender sonder, så er chancen måske 1 til 1000. Hvis vi er alene, er chancen 0. Problemet er, at vi ikke ved, hvilken sandsynlighed, der er korrekt. Vi gætter i mørket. Dette er kernen i problemet. Vi har 2 hypoteser. Hypotese 1. 3 i atlas er et naturligt objekt med en ekstraordinært usandsynlig kombination af features. Hypotese 2. 3 i atlas er et kunstigt objekt sendt af en fremmed civilisation. Begge hypoteser virker usandsynlige, men en af dem skal være sand.
Så lad os gøre, hvad videnskaben gør bedst. Lad os teste hypoteserne. Hvis træ i atlas er naturlig, hvad vil vi forvente at se? Først, vi ville forvente at finde lignende objekter. Hvis naturen kan lave én træ i atlas, kan den lave flere. Så vi burde se andre interstellare objekter med lignende features. Men vi har nu observeret 3 interstellare objekter. Oumuamua havde mærkelig acceleration, men ingen synlige overflademønstre. Borisov lignede en normal komet. 3 i atlas er unik. Det er ikke et godt tegn for den naturlige hypotese. For det andet, hvis mønstrene er iskrystaller, burde de ændre sig over tid. Når objektet kommer tættere på solen, burde isen sublimere. Mønstrene burde forsvinde eller ændre form. Men observationer fra de sidste 10 dage viser ingen ændring. Mønstrene er stabile. Det er heller ikke et godt tegn. For det tredje, hvis rotationen er stabiliseret af intern massefordeling, burde vi kunne detektere denne masse. Tunge elementer inde i objektet vil påvirke, hvordan det reagerer på solens tyngdekraft. Men baneberegninger viser ingen tegn på usædvanlig massefordeling. Objektet opfører sig, som om det er homogent. Endnu et problem. Okay, så hvad med den kunstige hypotese? Hvis træ i atlas er en sonde, hvad vil vi forvente? Først, vi vil forvente geometriske mønstre. Tjek. Vi vil forvente stabil rotation. Tjek. Vi vil forvente ikke-gravitationel acceleration, måske fra et fremdriftssystem. Tjek. Vi vil forvente radioemissioner, måske fra elektronik eller kommunikationssystemer. Tjek. Men vi vil også forvente andre ting. Vi vil forvente, at objektet ændrer kurs for at undersøge interessante mål. Indtil videre har træ i atlas fulgt en forudsigelig bane. Ingen kursændringer. Det er et problem for den kunstige hypotese. Vi vil forvente et signal. Ikke bare tilfældige radiobølger, men et mønster, information. Indtil videre er radioemissionerne konstante, uden variation. Ingen åbenlyst signal. Endnu et problem. Og vi vil forvente, at objektet reagerer, når vi sender signaler til det. 27. januar. City Institute i Californien peger deres radioteleskoper mod træ i atlas og sender en serie af matematiske mønstre. Primtal, pi, Fibonacci-sekvens, universelle konstanter, der ville være genkendelige for enhver teknologisk civilisation. De sender i 6 timer. De lytter i 12. Intet svar. Stilhed. Fraværet af et svar beviser ingenting, siger Dr. Jill Tarter, tidligere direktør for City Research. Hvis det er en sonde, er den måske ikke designet til at kommunikere. Eller måske kommunikerer den på frekvenser, vi ikke lytter til. Eller måske er den bare død, en relikt fra en civilisation, der ikke eksisterer længere, der driver gennem rummet i millioner af år, efter at den skabere er forsvundet. Dette er det mest uhyggelige scenarie. Ikke at træ i atlas er en sonde, men at den er en død sonde. Et spøgelse fra en død civilisation, der stadig udfører sin mission længe efter, at der ikke er nogen tilbage til at modtage dataene. Men måske tænker vi på dette forkert. Måske er spørgsmålet ikke, er det naturligt eller kunstigt? Måske er det rigtige spørgsmål, hvad er forskellen? 28. januar. Jeg taler med Dr. Philip Morrison, teoretisk fysiker ved MIT. Ikke at forveksle med James Morrison fra Arizona. Philip Morrison er 99 år gammel. Han arbejdede på Manhattan Project. Han var en af de første til at foreslå, at vi skulle lytte efter radiosignaler fra fremmede civilisationer. Han har tænkt over disse spørgsmål længere end de fleste mennesker har været i live. Problemet, siger han, hans stemme stadig skarp trods alderen, er, at vi antager en skarp grænse mellem naturligt og kunstigt. Men måske er der ikke en. Tænk på en biberdam. Er den naturlig eller kunstig? Biberen byggede den, men biberen er et produkt af evolution, som er en naturlig proces. Så er dammen naturlig eller kunstig? Okay, siger jeg,
Men en biberdam ligner ikke en komet. Nej, siger han, men måske ligner en avanceret sonde en komet. Måske er det hele pointen. Hvis du vil sende en sonde, der kan overleve millioner af år i interstellært rum, vil du ikke bygge den af metal. Metal er sjældent. Det er tungt. Det kræver energi at udvinde og forme. Men is er overalt. Det er let. Det beskytter mod stråling. Så måske bygger du din sonde af is. Du former den som en komet. Du lader den drive gennem rummet, usynlig, uinteressant, indtil den når et solsystem med planeter. Og så aktiverer den. Aktivere, spørger jeg. Vågner op, siger han. Begynder at observere. Begynder at sende data hjem. Eller måske begynder at replikere. At bygge flere sonder fra materialet i asteroidebæltet. Det er, hvad jeg ville gøre, hvis jeg var en civilisation, der ville udforske galaksen. Jeg vil ikke sende metalrumskibe. Jeg vil sende iskometer, der er rumskibe. Det er ikke mainstream videnskab. Det er spekulation. Men det er spekulation fra en mand, der har tænkt dybere over disse spørgsmål end næsten nogen anden levende. Og det rejser en foruroligende mulighed. Hvad hvis vi ikke kan se forskellen? Hvad hvis træ i Atlas er designet til at ligne en komet, præcis fordi det er den bedste camouflage? 29. januar. Mere data fra Very Large Telescope. Denne gang har de observeret objektet i infrarødt lys, som kan afsløre temperaturforskelle på overfladen. Og hvad de finder er mærkeligt. De lineære strukturer er varmere end resten af overfladen. Ikke meget, bare 3-5 grader, men det er nok til at være målbart. Hvorfor ville disse strukturer være varmere? Hvis de render fyldt med materiale fra det indre, burde de være koldere, ikke varmere. Indre materiale har været beskyttet fra sollys. Det burde være iskoldt, men det er varmere. Som om der er en varmekilde under overfladen. Det kunne være radioaktivt henfald, foreslår en forsker. Kometer indeholder spor af radioaktive isotoper. Måske er der en koncentration under disse strukturer. Men beregninger viser, at du vil have brug for en usandsynlig mængde radioaktivt materiale for at producere denne varme. Og hvorfor ville det være koncentreret i perfekte, parallelle linjer? Det kunne være kemiske reaktioner, foreslår en anden. Måske sublimerer isen og reagerer med andre forbindelser, hvilket frigiver varme. Men hvilke reaktioner? Og hvorfor kun langs disse specifikke linjer? Eller måske er der elektronik derinde. Måske er der systemer, der stadig kører efter 3 millioner år, der genererer en lille mængde varme, der siver gennem isen og skaber disse termiske signaturer. Jeg ved, hvordan det lyder. Jeg ved, det lyder som science fiction. Men på dette tidspunkt, hvad er mere science fiction? At en komet tilfældigvis har geometriske mønstre, stabil rotation, radioemissioner og termiske anomalier? Eller at nogen byggede noget og sendte det til os? 30. januar. Professor Avi Loeb holder en pressekonference. Han annoncerer, at Genesis-missionen har fået yderligere finansiering. Ikke bare fra NASA, også fra private kilder. Tech-milliardærer, der vil vide sandheden. Opsendelsen er nu planlagt til februar 2027, en måned tidligere end oprindeligt planlagt. Og missionen er blevet opgraderet. Ikke bare en forbiflyvning, en rendezvous. Sonden vil matche hastighed med træ i Atlas, vil kredse om den, vil scanne den med radar og lasere, vil tage prøver af overfladen. Om 4 år, siger Loeb, vil vi vide. Ikke gætte, ikke spekulere, vide. Vi vil røre ved dette objekt. Vi vil analysere dets sammensætning. Vi vil se, om der er strukturer under overfladen, og hvis vi finder noget, der ikke kan forklares ved geologi, så vil vi have besvaret det ældste spørgsmål i menneskehedens historie. Er vi alene? Men 4 år er lang tid, og i mellemtiden fortsætter mysteriet med at uddybe sig. 31. januar. Et team ved Cambridge University offentliggør en statistisk analyse. De har set på alle kendte kometer, alle asteroider, alle små kroppe i solsystemet. De har målt deres former, deres rotationer, deres overfladestruktur, og de har beregnet sandsynligheden for, at et objekt som træ i Atlas opstår naturligt.
Deres konklusion: mindre end 1 til 100 millioner. Dette betyder ikke, at det er kunstigt, understreger hovedforfatteren. Det betyder bare, at det er ekstraordinært sjældent. Måske er vi bare utrolig heldige. Måske er universet så stort, at selv 1 til 100 millioner ting sker hele tiden. Men det betyder også, at vi skal tage den kunstige hypotese seriøst. Vi kan ikke bare afvise den, fordi den er ubehagelig. Og det er, hvad der sker. Langsomt, modvilligt, begynder det videnskabelige samfund at acceptere, at de måske, bare måske, ser på noget, der ikke er naturligt. Ikke fordi de vil tro det, men fordi dataene ikke giver dem noget valg. 1. februar. Jeg modtager en e-mail fra Dr. Sarah Chen, IS-eksperten fra MIT. Jeg har kørt en ny simulation, skriver hun. Jeg forsøgte at genskabe 3 i Atlas' overflademønstre ved at udsætte is for hver kendt naturlig proces. Kosmisk stråling, termiske cyklusser, magnetiske felter, sublimering. Jeg har kørt simuleringen i 3 uger af computertid, der repræsenterer 3 millioner år af evolution. Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke få mønstrene til at dannes. Jeg kan ikke få dem til at vare. Jeg kan ikke forklare, hvad vi ser. Hun pauserer. Så tilføjer hun: jeg er ikke klar til at sige, at det er kunstigt. Men jeg er klar til at sige, at jeg ikke ved, hvad det er. Og det skræmmer mig. Fordi jeg har studeret is i 15 år, og jeg burde vide. Hvis jeg ikke ved, hvem gør så? Understreg quote. Understreg 109. Understreg. Understreg. Dette er, hvor vi er nu. De smarteste mennesker på planeten, eksperter, der har dedikeret deres liv til at forstå, hvordan universet fungerer, står over for noget, de ikke kan forklare. Og for første gang i moderne videnskabelig historie overvejer de seriøst muligheden for, at de ser på teknologi fra en anden verden. Men lad os være klare. Selv hvis 3 i Atlas er kunstig, beviser det ikke, at aliens eksisterer lige nu. Objektet har rejst i 3 millioner år. Civilisationen, der sendte det, kunne være død for længst. Deres stjerne kunne være gået supernova. Deres planet kunne være steriliseret af en asteroidepåvirkning, eller en atomkrig, eller en klimakatastrofe. Vi kunne være ved at se på et budskab fra en død verden. En sidste hilsen fra en art, der ikke længere eksisterer. Eller måske eksisterer de stadig. Måske er de derude lige nu. Kredser om en stjerne mellem Vega og Altair, og venter på, at deres sonde skal sende data tilbage. Måske har de sendt tusindvis af sonder til tusindvis af stjerner. Måske er galaksen fuld af disse ting, der driver stille gennem mørket, der observerer, der venter, der sender information tilbage til civilisationer, vi ikke kan forestille os. Og måske, bare måske, er vi ved at opdage, at vi ikke er alene. Ikke fordi de sendte os et radiosignal. Ikke fordi de besøgte os med rumskibe. Men fordi de gjorde, hvad enhver intelligent civilisation ville gøre. De sendte robotter til at udforske. Og en af disse robotter fandt os. Lad mig fortælle dig om noget, der skete den 3. februar 2026. Noget, der ikke kom i nyhederne. Noget, der kun blev diskuteret i lukkede møder mellem astronomer, der begyndte at indse, at de måske havde overset noget fundamentalt. Dr. Rebecca Walsh ved Harvard Smithsonian Center for Astrophysics sad alene i sit kontor klokken 3 om morgenen. Hun kunne ikke sove. I 3 uger havde hun været besat af ét spørgsmål. Hvis 3 i Atlas er usædvanlige, hvor mange andre usædvanlige objekter har vi overset? Hun åbnede databasen. Alle observationer af små kroppe i solsystemet fra de sidste 20 år. Millioner af datapunkter. Asteroider, kometer, transneptunske objekter. Hun skrev et program til at lede efter anomalier. Objekter, der roterer for stabilt. Objekter med usædvanlige overfladestrukturer. Objekter, der accelererer uden åbenlys grund. Objekter, der ikke passer ind. Klokken 5 om morgenen fandt hendes program noget. Ikke ét objekt. 7. 7 objekter i vores solsystem, der viser mindst 2 af de samme anomalier som 3 i Atlas. Stabil rotation. Geometriske overflademønstre. Ikke gravitationel acceleration.
usædvanlige spektrale signatur. Objekter, der har været der hele tiden, katalogiseret, observeret, men aldrig rigtig undersøgt, fordi de så kedelige ud. Bare endnu en asteroide. Bare endnu en komet. Ingenting særligt. Men når du ser på dem sammen, når du sammenligner deres egenskaber, begynder et mønster at dukke op. De er ikke tilfældige. De har ligheder. Og 3 af dem har baner, der antyder, at de ikke blev født i vores solsystem. De kom udefra. Walsh ringer til sin kollega ved MIT klokken 6 om morgenen. David, siger hun, og hendes stemme ryster. Jeg tror, vi har et problem. Jeg tror, 3 i Atlas ikke er alene. Jeg tror, de har været her hele tiden, og vi har bare ikke set efter dem. Understreg, quote. Understreg, 1, 1, 3. Understreg. 4. februar. Et hastigt sammenkaldt møde ved NASA's Jet Propulsion Laboratory i Pasadena. 20 astronomer. Ingen presse. Ingen offentlig annoncering. Walsh præsenterer sin fund. Rummet bliver dødsstille. De 7 objekter har katalognumre, ikke navne. Ingen har givet dem navne, fordi ingen troede, de var interessante. Men nu, når Walsh viser dataene side om side, ser de ikke kedelige ud. De ser skræmmende ud. Objekt 1. Katalognummer 2013 MZ4. Opdaget i 2013. Klassificeret som en asteroide i hovedbæltet mellem Mars og Jupiter. Diameter ca. 200 meter. Rotationsperiode præcis 6 timer. Ingen vaklen. Overfladen viser lineære strukturer synlige i højopløsnings radarbilleder fra Arecibo Observatory, før teleskopet kollapsede. Strukturerne blev dengang afskrevet som radarartefakter. Men nu, når du sammenligner dem med 3 i Atlas, ser de ikke ud som artefakter. De ser ud som design. Objekt 2. Katalognummer 2016 QR7. En komet i en langstrakt bane, der tager den ud forbi Neptun. Opdaget i 2016. Viste ikke-gravitationel acceleration i 2018. Forklaringen dengang: asymmetrisk sublimering af is. Men accelerationen var for præcis, for rettet. Som om noget styrede den. Og spektralanalyse viste usædvanlige koncentrationer af silikater på overfladen, ligesom 3 i Atlas. Objekt 3. Katalognummer 2019 FD2. En transneptunsk genstand i Kuiperbæltet. Ekstrem stabil rotation. 8 timer og 14 minutter. Næsten identisk med 3 i Atlas. Overfladen usædvanligt glat for et objekt så langt fra solen. Ingen kratere, ingen tegn på påvirkninger, som om den er beskyttet eller ny, og så videre. 7 objekter, alle med anomalier. Alle overset, fordi de blev observeret individuelt, ikke som en gruppe. Men når du ser dem sammen, når du lægger mønstrene oven på hinanden, kan du ikke ignorere det længere. Hvad er sandsynligheden, spørger en astronom, for at 7 objekter med disse specifikke anomalier alle er naturlige? Walsh har allerede kørt beregningerne. Mindre end 1 til 10 milliarder, siger hun. Rummet eksploderer i diskussion. Nogen argumenterer for, at det stadig kunne være tilfældigt. Universet er stort. Usandsynlige ting sker. Andre påpeger, at hvis bare et af disse objekter er kunstigt, ændrer det alt. Og hvis flere af dem er kunstige, hvis der er et mønster, så ser vi ikke på en enkelt sonde. Vi ser på en flåde. Hvor mange flere kunne der være, spørger nogen. Walsh ryster på hovedet. Vi har kun undersøgt objekter, vi allerede har katalogiseret. Der er millioner af små kroppe i solsystemet, vi aldrig har set ordentligt på. Hvis 7 ud af måske 10.000 katalogiserede objekter viser anomalier, hvor mange er der så derude i alt? Matematikken er simpel og skræmmende. Hvis forholdet holder, kunne der være tusindvis af disse objekter i vores solsystem. Tusindvis af potentielle sonder, der driver stille gennem rummet, der observerer, der venter, der måske har været her i millioner af år. 5. februar. Jeg får et anonymt tip. En kilde ved NASA, der ikke vil identificeres. De sender mig et dokument.
klassificeret, ikke til offentlig frigivelse. Jeg kan ikke verificere dets ægthed, men indholdet er eksplosivt. Dokumentet beskriver et program kaldet Sentinel, startet i hemmelighed i 2018 efter Oumuamua-opdagelsen. Formålet: systematisk at scanne solsystemet for objekter, der kunne være af ikke-naturlig oprindelse. Programmet bruger AI til at analysere teleskopdata, til at lede efter mønstre, der ikke passer ind, til at identificere anomalier, der menneskelige forskere måske overser. Og ifølge dokumentet har Sentinel fundet ikke 7, men 22 objekter med signifikante anomalier. 22 objekter, der kræver yderligere undersøgelse. 22 objekter, der kunne ændre alt, hvad vi tror, vi ved om vores plads i universet. Hvorfor er dette ikke offentligt? Dokumentet giver ikke et klart svar, men mellem linjerne kan du læse frygten. Frygten for panik. Frygten for at ødelægge karriere på spekulation. Frygten for at indrømme, at vi måske har været observeret hele tiden, uden at vide det. Jeg kontakter NASA for kommentar. De nægter at bekræfte eller afkræfte Sentinels eksistens. Understreg, quote, understreg, 124, understreg. Vi kan ikke kommentere påståede klassificerede programmer, understreg, quote, understreg, 125, understreg, siger en talsperson. Men de benægter det heller ikke. 6. februar. Mere data om træ i Atlas. Denne gang fra Atacama Large Millimeter Array i Chile, et af de mest følsomme radioteleskoper på jorden. De har observeret objektet kontinuerligt i 5 dage, og de har fundet noget, der får selv skeptikerne til at stoppe op. Radioemissionerne er ikke konstante, de varierer. Ikke tilfældigt, med et mønster. Hver 8 timer, 13 minutter og 7 sekunder, præcis synkroniseret med objektets rotation, er der en lille stigning i signalstyrken. En puls. Svag, men målbar. Som om noget på objektet aktiveres 1 gang per rotation. Som om der er en antenne, der peger mod os 1 gang hver omgang. Quote, understreg, 126, understreg. Det kunne være en naturlig feature. Quote, understreget, 127, siger en forsker. Quote, understreget, 128. Måske er der et område på overfladen, der er mere reflekterende for radiobølger. Når det roterer mod os, ser vi en stigning. Quote, understreget, 129. Men beregninger viser, at for at skabe denne effekt naturligt, skulle det reflekterende område være perfekt placeret og perfekt formet. Sandsynligheden? Igen, astronomisk lav. Eller måske er det ikke refleksion. Måske er det transmission. Måske sender noget på træ i Atlas et signal 1 gang per rotation. Ikke til os. Vi er ikke målet. Men til noget andet. Til andre sonder. Til et moderskib. Til en civilisation 17.000 lysår væk, der ikke vil modtage signalet i 17.000 år. 27. februar. Professor Avi Loeb offentliggør en artikel i Nature Astronomy. Titlen The Interstellar Probe Hypothesis, a Statistical Framework. Det er ikke spekulation, det er hård matematik. Loeb præsenterer en bayesiansk analyse af sandsynligheden for, at træ i Atlas er kunstig versus naturlig, givet alle observerede anomalier. Hans konklusion: baseret på nuværende data, er sandsynligheden for, at træ i Atlas er kunstig, ca. 30%. Ikke 50%, ikke overvældende sandsynligt, men 30%. 1 ud af 3 chance for, at vi ser på teknologi fra en anden verden. Quote, understreget, 132. 30% er nok, skriver Loeb, til at retfærdiggøre ekstraordinære anstrengelser for at undersøge. Hvis en læge fortalte dig, at du havde 30% chance for at have cancer, ville du ignorere det? Eller ville du tage flere tests? Vi skal tage flere tests.
Artiklen udløser en storm. Konservative forskere kalder det uansvarligt. Du kan ikke bare tildele sandsynligheder til ekstraordinære påstande, argumenterer de. Quote understreget. 138. Bayesiansk analyse kræver prior-sandsynligheder, og vi har ingen idé om, hvad prior-sandsynligheden er for fremmede sonder. Quote understreget. 139. Men Loeb står fast. Quote understreget. 140 understreget. Præcis. Quote understreg 141, siger han. Quote understreg 142. Vi ved ikke prior-sandsynligheden, så lad os finde ud af det. Lad os sende Genesis-missionen. Lad os undersøge de andre anomale objekter. Lad os stoppe med at lade vores ubehag med konklusionen forhindre os i at søge sandheden. Understreg. Quote understreg 143 understreg. 8. februar. Jeg interviewer Dr. James Benford, fysiker og ekspert i interstellar kommunikation. Han har en anden teori. Måske tænker vi på dette forkert, siger han. Måske er 3 i Atlas ikke en sonde sendt til at udforske. Måske er det en budbringer sendt til at kommunikere. Hvad er forskellen, spørger jeg. En sonde observerer. Quote understreget 151, siger han. Quote understreget 152. Den samler data. Den sender information tilbage. Men en budbringer bærer information med sig, fysisk, kodet ind i dens struktur. Tænk på Voyager Golden Record. Vi sendte ikke et radiosignal til at fortælle aliens om menneskeheden. Vi graverede information på en disk og sendte den ud i rummet. Måske er det, hvad 3 i Atlas er. Måske er de geometriske mønstre ikke bare strukturer. Måske er de information. Et budskab. Hvilket budskab, spørger jeg. Quote understreget 156. Quote det ved vi ikke. Quote siger han. Quote men hvis det er sandt, betyder det, at svaret ikke er i radiobølgerne. Det er i mønstrene selv. Vi skal dekode dem. Vi skal forstå, hvad de siger. Understreget. Quote understreget 159. Understreget. 9. februar. Et team ved University of Cambridge begynder at analysere de geometriske mønstre på 3 i Atlas, som om de er et sprog. De bruger kryptografiske teknikker. De leder efter gentagelser for symmetrier, for strukturer, der kunne kode information. Og de finder noget. Mønstrene er ikke tilfældige. De har en kompleksitet, der ligger mellem orden og kaos. Præcis den slags kompleksitet, du ser i information, i sprog, i kode. Entropien er for høj til at være simpel geometri, men for lav til at være tilfældig. Det er i det vindue, hvor mening eksisterer. Vi kan ikke dekode det, indrømmer hovedforskeren. Vi har ikke nok data. Vi ser kun en lille del af overfladen. Men strukturen antyder, at der er information her. Hvis vi kunne se hele objektet, hvis vi kunne kortlægge hver linje, hver form, måske kunne vi læse det. Understreg. Quote. Understreg. 163. Dette er endnu en grund til, at Genesis-missionen er kritisk. Ikke bare for at bekræfte, om objektet er kunstigt, men for at læse det, for at forstå, hvad det prøver at fortælle os. 10. februar. Jeg modtager endnu et anonymt tip. Denne gang fra en kilde ved SETI Institute. De fortæller mig noget, der ikke er blevet offentliggjort. Da SETI sendte signaler til 3 i Atlas den 27. januar og ikke modtog noget svar, stoppede de ikke. De fortsatte med at lytte. Og 3 dage senere, den 30. januar, registrerede de noget. Ikke et svar, ikke et signal rettet mod jorden, men en ændring. Radioemissionerne fra 3 i Atlas ændrede frekvens, bare en smule, fra 1,4 GHz til 1,403 GHz. En forskydning på 3 MHz, lille, men målbar. Og timingen var mistænkelig. Præcis 72 timer efter SETIs transmission. Det kunne være tilfældigt, siger min kilde. Eller det kunne være en reaktion. Ikke et svar, men en anerkendelse. Som om noget på objektet registrerede vores signal og justerede sine systemer. Vi ved det ikke.
Men vi rapporterede det ikke offentligt, fordi vi ikke vil skabe panik baseret på usikre data. 11. februar. Professor Yuki Tanaka fra Kyoto University offentliggør en opfølgningsanalyse af 3 iAtlas' rotation. Han har nu 6 ugers data, og han har opdaget noget nyt. Rotationen er ikke perfekt stabil. Der er en mikroskopisk præcision. En vaklen så lille, at den kun er synlig, når du analyserer uger af data. Objektet vakler med en periode på ca. 900 år. _168. Dette er faktisk godt nyt for den naturlige hypotese. _169, siger Tanaka. _170. Perfekt stabilitet vil være mistænkeligt, men en lille præcision er forventet. Det viser, at objektet er påvirket af eksterne kræfter. Solens tyngdekraft. Solens stråling. Det opfører sig som et fysisk objekt, ikke som en matematisk idealitet. Men så tilføjer han noget, der undergraver hans egen konklusion. Problemet er, at præcisionens periode er for lang. Baseret på objektets form og estimeret masse, burde præcisionen være meget hurtigere. Cirka 100 år, ikke 900. For at forklare den langsomme præcision, skal objektet enten være meget tungere, end det ser ud, eller det skal have en intern struktur, der modvirker præcisionen. Begge muligheder er problematiske. _173. Tungere end det ser ud betyder høj densitet, betyder metal eller sten, ikke is. Men spektralanalyse viser is. Så enten er spektralanalysen forkert, eller der er noget tungt begravet dybt inde i objektet, skjult under lag af is. Intern struktur, der modvirker præcision, betyder aktiv stabilisering, betyder gyroskoper eller reaktionshjul, betyder teknologi. Igen står vi over for 2 usandsynlige forklaringer, og igen ved vi ikke, hvilken der er korrekt. 12. februar. Jeg taler med Dr. Philip Morrison igen, den 99-årige fysiker fra MIT. Jeg fortæller ham om alle de nye fund, de 7 objekter, de 22 objekter, radioemissionernes variation, mønstrenes kompleksitet, frekvensændringen efter CETIS transmission. Han lytter stille. Så siger han, ved du hvad det mest skræmmende scenarie er? Ikke at de er her, men at de altid har været her. At de har observeret os i tusinder af år. At de så os bygge pyramider og opfinde hjulet og opdage ild. At de så os udvikle videnskab og teknologi. Og at de stadig bare observerer. Stadig venter. På hvad? Måske venter de på, at vi bliver interessante nok. Eller måske venter de på, at vi bliver farlige nok. Farlige for hvem, spørger jeg. For os selv, siger han. Tænk på det. Hvis du var en avanceret civilisation, der overvåger yngre civilisationer, hvad vil du lede efter? Du vil lede efter tegn på, at de kan overleve. At de ikke vil ødelægge sig selv med atomvåben eller klimaændringer eller kunstig intelligens. Og måske, når en civilisation beviser, at den kan overleve, når den når et vist niveau af modenhed, så kontakter du dem, men ikke før. Og hvis vi ikke overlever, han smiler trist, så fortsætter sonderne med at observere. Venter på den næste art, der udvikler intelligens. Måske om 10 millioner år. Måske om 100 millioner år. De har tid. De har altid haft tid. 13. februar. NASA annoncerer officielt, at de vil undersøge WALS's 7 objekter. Ikke med en bemandet mission. Ikke engang med dedikerede sonder, men med eksisterende teleskoper og rumfartøjer. De vil omdirigere Hubble. De vil bruge James Webb Space Telescope. De vil pege hver tilgængelig sensor mod disse objekter og samle så meget data som muligt. _186. Vi skylder det til videnskaben. _177. Siger NASA's administrator, at undersøge alle anomalier grundigt. Dette betyder ikke, at vi tror, at disse objekter er kunstige, men det betyder, at vi tager muligheden seriøst.
Det er første gang en NASA-administrator offentligt anerkender, at de overvejer den kunstige hypotese. Det er et historisk øjeblik, og det ændrer samtalen. Pludselig er det ikke længere pseudovidenskab at spørge, om vi er alene. Det er legitim forskning. 14. februar. Jeg modtager en e-mail fra Dr. Sarah Chen, IS-eksperten. Jeg har tænkt over Philip Morrisons idé, skriver hun, om at bygge sonder af is, og jeg indser, at det faktisk giver mening. Ikke bare fordi is er almindeligt, men fordi is er perfekt til langvarig rumrejse. Understreg. Quote. Understreg. 193. Understreg. Hun forklarer. Is beskytter mod kosmisk stråling. Et lag is, nogle meter tykt, kan absorbere de fleste højenergipartikler. Hvis du har elektronik eller biologiske prøver inde i en sonde, vil du beskytte dem. Metal skærmer også, men metal er tungt og dyrt. Is er gratis. Du samler det bare i det ydre solsystem. Is sublimerer langsomt, hvilket giver dig naturlig fremdrift. Du behøver ikke brændstof. Du behøver ikke motorer. Du former bare isen asymmetrisk, og når den sublimerer, skubber den dig i den rigtige retning. Det er elegant, det er effektivt, og is ser naturlig ud. Hvis du vil sende sonder til tusindvis af stjernesystemer, ved du ikke, at de bliver ødelagt af defensive civilisationer, der ser dem som trusler. Så du kamuflerer dem. Du får dem til at ligne kometer. Og de fleste civilisationer ignorerer dem, fordi hvem bekymrer sig om endnu en komet? Hvis jeg skulle designe en interstellar sonde, konkluderer Chen, vil jeg bygge den præcis som træ i Atlas. Jeg ville pakke teknologien ind i is. Jeg ville forme den som en cylinder for stabil rotation. Jeg ville lade den drive gennem rummet i millioner af år, beskyttet, kamufleret, tålmodig. Og når den nåede et interessant solsystem, ville jeg aktivere den. Jeg ville begynde at observere. Og måske, hvis civilisationen var avanceret nok til at bemærke mig, ville jeg sende et signal. Ikke et åbenlyst signal, bare nok til at få dem til at undre sig, nok til at teste, om de er klar. Understreg, quote, understreg, 197, understreg. 15. februar. Endnu en artikel i Nature, denne gang fra et internationalt team af astronomer. De har analyseret banerne for alle 3 kendte interstellare objekter, Oumuamua, Borisov og 3 i Atlas, og de har fundet et mønster. Alle 3 objekter kom fra nogenlunde samme region af himlen, ikke præcis samme punkt, men inden for 30 grader af hinanden. Regionen mellem Vega og Altair. Og alle 3 ankom til vores solsystem med lignende hastigheder, mellem 60 og 80 km i sekundet. Dette kunne være tilfældigt, skriver forfatterne. Quote, understreg, 200, understreg. Men det kunne også antyde en fælles oprindelse. Måske er der en region af galaksen, måske en ung stjernehåb, eller en rest af en supernova, der producerer usædvanligt mange interstellare objekter. Eller måske er der noget andet. Noget, vi ikke har overvejet. De skriver ikke fremmed civilisation, men alle, der læser artiklen, ved, hvad de mener. Hvis 3 objekter fra samme region alle viser anomalier, måske er regionen ikke tilfældig. Måske er det, hvor de blev sendt fra. 16. februar. SETI Institute annoncerer, at de vil pege deres teleskoper mod regionen mellem Vega og Altair. De vil lytte efter radiosignaler. Ikke fra 3 i Atlas. Fra kilden. Fra hvad end, der sendte den. Hvis der er en civilisation derude, siger Dr. Jill Tarter, og hvis de sendte sonder til vores solsystem, er de måske stadig aktive. Måske sender de stadig signaler. Måske kan vi høre dem. Understreg. Understreg. Q, U, O, T, E, understreg. 207, understreg. Understreg. Oddsen er små. Afstanden er enorm. 17.000 lysår. Et hvert signal ville være utroligt svagt. Men SETI har lyttet til stjerner i årtier uden at finde noget. Måske er det tid til at lytte til den rigtige stjerne. 17. februar.
Jeg sidder i mit kontor og ser på alle dataene, alle anomalierne, alle mønstrene, og jeg indser noget. Vi stiller det forkerte spørgsmål. Vi spørger, er træ i atlas kunstig eller naturlig? Men det rigtige spørgsmål er, hvad gør vi, hvis den er kunstig? Fordi hvis den er kunstig, hvis vi bekræfter det, ændrer det alt. Det ændrer, hvordan vi ser på universet. Det ændrer, hvordan vi ser på os selv. Det ændrer vores fremtid. Hvis der er andre civilisationer derude, hvis de har teknologi til at sende sonder mellem stjernerne, hvad betyder det for os? Betyder det, at vi er bagud? Betyder det, at vi er i fare? Eller betyder det, at vi har allierede, mentorer, venner, vi endnu ikke har mødt? Og hvis de har observeret os, hvis de har set vores historie, vores krige, vores ødelæggelse af vores planet, hvad tænker de om os? Ser de potentiale? Eller ser de endnu en dømt art, der ikke vil overleve til at nå stjernerne? 18. februar. Professor Loeb holder endnu en pressekonference. Genesis-missionen er nu fuldt finansieret. Opsendelse bekræftet til februar 2027. Præcis 1 år fra nu. Sonden vil være den hurtigste menneskeskabte genstand nogensinde. Den vil bruge en kombination af kemisk fremdrift og solsejl til at accelerere til 2% af lysets hastighed. Rejsetid til 3. I Atlas 3 år. I 2030, siger Loeb, quote, _214, vil vi vide. Vi vil have billeder med opløsning på centimeter. Vi vil have spektralanalyse af hver kvadratmeter af overfladen. Vi vil have radardata, der viser, hvad der er inde i objektet. Og hvis der er teknologi derinde, vil vi se den. Der vil ikke være nogen tvivl. Quote, 215, Men 3 år er lang tid, og i mellemtiden fortsætter mysteriet med at vokse. Fordi hver ny observation, hver ny analyse, hver ny opdagelse gør det sværere at tro, at træ i Atlas er bare en komet. Mønstrene er for præcise. Rotationen er for stabil. Anomalierne er for mange. Og nu med 7 andre objekter, der viser lignende features, med 22 objekter identificeret af Sentinel, med et mønster, der antyder en fælles oprindelse, bliver det sværere og sværere at afvise den kunstige hypotese. Vi står på kanten af den største opdagelse i menneskehedens historie, eller den største fejltagelse. Og vi vil ikke vide hvilken før 2030. Men én ting er sikker. Vi kan ikke ignorere det længere. Vi kan ikke lade vores frygt for svaret forhindre os i at stille spørgsmålet. Vi skal vide. Vi skal forstå. Vi skal konfrontere muligheden for, at vi ikke er alene, og at vi måske aldrig har været det. Fordi hvis træ i Atlas er en budbringer, hvis den bærer information fra en anden verden, fra en anden civilisation, fra en anden tid, så er det budskab, vi ikke har råd til at ignorere. Og hvis den bare er en komet, hvis alle anomalierne har naturlige forklaringer, vi bare ikke har fundet endnu, så er det stadig et budskab. Et budskab om, hvor lidt vi forstår, om hvor meget vi stadig har at lære, om hvor ydmyge vi skal være over for universets mysterier. Uanset hvad sandheden er, har træ i Atlas allerede ændret os. Den har tvunget os til at se ud i mørket og spørge, er der nogen derude? Og hvis der er, hvad vil de have os til at vide? Om 3 år får vi måske et svar, men indtil da lever vi i det mest spændende og skræmmende øjeblik i menneskehedens historie. Øjeblikket, hvor vi indser, at vi måske ikke er alene. Øjeblikket, hvor vi indser, at universet måske er fyldt med liv, med intelligens, med civilisationer, der har set, hvad vi endnu ikke kan forestille os. Og øjeblikket, hvor vi skal beslutte, er vi klar til at vide sandheden. Jeg forstår perfekt, hvad I tænker lige nu. I tænker, at dette lyder som science fiction. At jeg har brugt de sidste 20 minutter på at male et billede af en galakse fyldt med fremmede sonder, af objekter, der observerer os, af budskaber kodet i is og sten. Og en del af jer tænker, quote, _216, Dette er præcis den slags pseudovidenskab, der får folk til at tro på konspirationsteorier.
understreg, quote, understreg, 217, understreg. Og I har ret til at være skeptiske. I skal være skeptiske. Fordi historien er fyldt med øjeblikke, hvor mennesker så mønstre, der ikke var der. Hvor vi projicerede vores håb og frygt ud i universet og kaldte det opdagelse. Kanaler på Mars, der viste sig at være optiske illusioner. Radiosignaler fra pulsarer, der i et kort øjeblik så ud som fremmede transmissioner. Wow-signalet, der aldrig gentog sig. Vi har taget fejl før. Vi vil tage fejl igen. Men lad mig fortælle jer, hvorfor denne gang er anderledes. Hvorfor 3 i Atlas ikke er endnu en falsk alarm. Endnu en fejltagelse født af ønsketænkning. For det første, dataene. Vi har ikke bare én anomali. Vi har 7. Geometriske mønstre. Stabil rotation. Ikke-gravitationel acceleration. Radioemissioner. Termiske signaturer. Spektrale anomalier. Og nu, med Walsh's opdagelse, har vi 7 andre objekter, der viser lignende features. Med Sentinel har vi måske 22. Dette er ikke én mærkelig observation, vi prøver at forklare. Dette er et mønster, og mønstre kræver forklaringer. For det andet, matematikken. Jeg har givet jer tallene. Sandsynligheden for, at alle disse anomalier opstår naturligt på samme objekt, er mindre end 1 til 100 millioner. Sandsynligheden for, at 7 objekter alle viser lignende anomalier, er mindre end 1 til 10 milliarder. På et tidspunkt stopper tilfældighed med at være en forklaring og bliver en undskyldning. For det tredje, videnskaben. Dette er ikke konspirationsteoretikere, der spekulerer på internettet. Dette er professor Avi Loeb fra Harvard, Dr. Sarah Chen fra MIT, professor Yuki Tanaka fra Kyoto University. Nogle af de mest respekterede forskere i verden, der risikerer deres omdømme ved at sige, vi ved ikke, hvad dette er, men vi kan ikke ignorere muligheden for, at det er kunstigt. Så ja, vær skeptiske. Men vær ikke så skeptiske, at I lukker øjnene for beviserne. Fordi hvis vi afviser den kunstige hypotese uden ordentlig undersøgelse, hvis vi lader vores ubehag med konklusionen forhindre os i at søge sandheden, så er vi ikke skeptikere. Vi er dogmatikere. Og dogmatisme er videnskabens død. Men lad os antage for et øjeblik, at I har ret. Lad os antage, at 3 i Atlas er naturlig. At alle anomalierne har forklaringer, vi bare ikke har fundet endnu. Hvad fortæller det os? Det fortæller os, at universet er mere mærkeligt, end vi troede. At naturen kan skabe strukturer så ordnet, at de ligner design. At fysikkens love tillader ting, vi ikke forestillede os var mulige. Og det er også en dybtgående opdagelse. Fordi hvis naturen kan lave 3 i Atlas, hvad mere kan den lave? Hvilke andre mirakler gemmer sig i mørket, venter på at blive opdaget? Men lad os også antage det modsatte. Lad os antage, at 3 i Atlas er kunstig. At den er en sonde sendt af en civilisation, vi ikke kan forestille os. Fra en verden, vi aldrig vil se. Hvad betyder det? Det betyder først og fremmest, at vi ikke er alene. Ikke bare i den abstrakte forstand, at der måske er mikrober på Europa eller bakterier på Enceladus, men i den konkrete forstand, at der er andre intelligente væsener derude. Væsener, der tænker, der bygger, der udforsker. Væsener, der så ud i deres nattehjemmel og spurgte de samme spørgsmål, vi stiller, og som fandt svar, vi stadig søger. Det betyder, at teknologi kan overleve millioner af år. At civilisationer kan bygge ting, der varer længere end stjerner. At det er muligt at nå ud over din hjemverden, ud over dit solsystem, og røre ved andre verdener på tværs af afstande så store, at lyset selv bruger årtusinder på at krydse dem. Det betyder, at galaksen måske ikke er tom. At rummet mellem stjernerne måske ikke er dødt og stille, men fyldt med budbringere, observatører, sonder, der driver gennem mørket og bærer historier fra verdener, vi aldrig vil kende. Og det betyder, at vi er blevet bemærket. At noget derude, et sted, på et tidspunkt, besluttede, at vores solsystem var interessant nok til at besøge. Måske så de vores sol og tænkte, der kunne være planeter. Måske så de vores planet og tænkte, der kunne være liv. Eller måske, bare måske, så de os og tænkte, der er intelligens.
Lad os se, hvad de gør. 19. februar 2026. Jeg sidder i et konferencerum ved SETI Institute i Mountain View, Californien. Rundt om bordet sidder 20 af de mest fremtrædende forskere inden for astronomi, astrofysik, planetarisk videnskab og eksobiologi. Vi er her for at diskutere et spørgsmål. Hvis træ i atlas er kunstig, hvad gør vi? Dr. Jill Tarter åbner mødet. Vi har aldrig været her før, siger hun. Vi har ledt efter signaler i årtier. Vi har forestillet os dette øjeblik. Men nu, når det måske er her, indser vi, at vi ikke er forberedte. Vi har ingen protokol, ingen plan, ingen konsensus om, hvad vi skal gøre. Diskussionen varer i 8 timer. Nogen argumenterer for, at vi skal forsøge at kommunikere, at sende mere kraftfulde signaler til træ i atlas, matematiske mønstre, billeder, information om menneskeheden. Hvis det er en sonde, siger de, er den her for at lære om os. Lad os fortælle den, hvem vi er. Andre er imod. Vi ved ikke, hvad det er, argumenterer de. Vi ved ikke, hvem der sendte det. Vi ved ikke deres intentioner. At annoncere vores tilstedeværelse kunne være farligt. Hvad hvis de er fjendtlige? Hvad hvis de ser os som en trussel eller en ressource? Eller hvad hvis de er ligeglade, siger en tredje gruppe. Hvad hvis de er så avancerede, at vi er lige så interessante for dem, som myrer er for os? Vi bygger ikke kommunikationskanaler til myrer. Vi studerer dem måske, men vi taler ikke med dem. Ingen konsensus nås. Men én ting bliver klar. Hvis træ i atlas er kunstig, er det ikke bare et videnskabeligt spørgsmål. Det er et filosofisk spørgsmål. Et etisk spørgsmål. Et spørgsmål, der vil definere menneskehedens fremtid. Fordi hvis vi bekræfter, at vi ikke er alene, kan vi ikke gå tilbage. Vi kan ikke glemme det. Vi kan ikke lade som om universet stadig er vores. Vi skal konfrontere vores plads i en kosmos, der er større, ældre og mere befolket, end vi nogensinde forestillede os. 20. februar. Jeg interviewer Dr. Philip Morrison for sidste gang. Han er svagere nu. 99 år tømmer. Men hans sind er stadig skarpt. Jeg spørger ham. Hvis du kunne sende et budskab til hvem end der byggede træ i atlas, hvad ville det være? Han tænker længe. Så siger han. Jeg ville sige tak. Tak fordi I mindede os om, at vi ikke er centrum af universet. Tak fordi I mindede os om, at der er mysterier større end vores politik, vores krige, vores små bekymringer. Tak fordi I gav os noget at stræbe efter. Fordi hvis I kunne bygge dette, hvis I kunne sende det på tværs af stjernerne, så kan vi også. Måske ikke i dag, måske ikke i morgen, men en dag. Og den dag vil vi ikke være alene længere. Vi vil være en del af noget større. Han dør 3 dage senere. Stille, i søvne. Hans sidste artikel, offentliggjort posthumt, hed The Universe is not empty. Reflections on Three-Eye Atlas. Det er hans afsked. Hans sidste gave til en verden, han brugte 99 år på at prøve at forstå. 24. februar. NASA offentliggør de første resultater fra deres undersøgelse af Walsh's 7 objekter. 3 af dem viser definitive anomalier. Geometriske overfladestrukturer. Stabil rotation. Spektrale signaturer, der ikke matcher kendte kometsammensætninger. 4 af dem er mere tvetydige. Måske naturlige, måske ikke. Men 3 er nok. 3 er et mønster. Vi kan ikke længere afvise muligheden, siger NASA's administrator i en pressemeddelelse, at nogle objekter i vores solsystem kan være af ikke-naturlig oprindelse. Dette kræver yderligere undersøgelse. Dette kræver, at vi tager den kunstige hypotese seriøst. Det er første gang en regeringsorganisation officielt anerkender, at fremmede sonder måske er i vores solsystem. Nyhederne eksploderer. Nogen jubler, nogen panikker, nogen afviser det som hysteri. Men ingen kan ignorere det. 27. februar. Jeg modtager en e-mail fra Dr. Sarah Chen. Jeg har tænkt over, hvad Philip Morrison sagde, skriver hun. Om at sige tak, og jeg indser, at han havde ret. Uanset hvad sandheden er,
har træ i Atlas givet os noget uvurderligt. Den har givet os undren. Den har mindet os om, at universet stadig har hemmeligheder, at vi stadig har spørgsmål at stille, at vi stadig har opdagelser at gøre. Og i en verden, der nogle gange føles som om alt allerede er kendt, som om der ikke er flere grænser at krydse, er det gave. 1. marts. Genesis-missionen er nu mindre end et år væk. Sonden er under konstruktion ved Kennedy Space Center. Jeg får lov til at se den. Den er smuk, sølvfarvet, aerodynamisk, selvom den aldrig vil flyve gennem atmosfære. Pakket med instrumenter, der kan måle alt fra kemisk sammensætning til magnetiske felter til radiofrekvenser. Og i dens hjerte, beskyttet af lag af isolering, er en harddisk, der vil optage alt, den ser. Om 4 år, siger chefingeniøren, vil denne sonde være tættere på træ i Atlas, end noget menneskeskabt objekt nogensinde har været på et interstellart objekt. Den vil tage billeder så detaljeret, at vi kan se features på størrelse med en menneskelig hånd. Og hvis der er teknologi derinde, hvis der er strukturer, der ikke kan forklares ved geologi, vil vi se dem. Der vil ikke være nogen tvivl. Men 4 år er lang tid, og i mellemtiden skal vi leve med usikkerheden, med muligheden, med spørgsmålet, der hænger over alt vi gør. Er vi alene? Lad mig fortælle jer, hvad vi ikke ved. Vi ved ikke, hvor mange civilisationer der er i galaksen. Vi ved ikke, om intelligens er sjælden eller almindelig. Vi ved ikke, om teknologiske civilisationer overlever længe nok til at nå stjernerne, eller om de ødelægger sig selv først. Vi ved ikke, om universet er fyldt med liv, eller om vi er et mirakel så sjældent, at det kun sker én gang per galakse. Vi ved ikke, om træ i Atlas er en sonde eller en komet. Vi ved ikke, om de geometriske mønstre er design eller tilfældighed. Vi ved ikke, om radioemissionerne er et signal eller støj. Vi ved ikke, om vi ser på teknologi eller geologi. Vi ved ikke, om der er nogen derude, der lytter. Om der er civilisationer, der kredser om fjerne stjerner og undrer sig over de samme spørgsmål. Om der er væsener, der ser op i deres nattehjemmel og spørger, er vi alene? Men her er, hvad vi ved. Vi ved, at universet er 13,8 milliarder år gammelt. Vi ved, at der er 100 milliarder galakser, hver med 100 milliarder stjerner. Vi ved, at planeter er almindelige. Vi ved, at de kemiske byggesten for liv findes overalt. Vi ved, at fysikkens love er de samme overalt. Og vi ved, at hvis liv kunne opstå her, på denne lille blå planet, der kredser om en gennemsnitlig stjerne i udkanten af en gennemsnitlig galakse, så kunne det opstå andre steder. Måske mange andre steder. Måske overalt. Vi ved også noget andet. Vi ved, at vi nu, for første gang i menneskehedens historie, har teknologien til at besvare spørgsmålet. Vi har teleskoper, der kan se planeter omkring andre stjerner. Vi har sonder, der kan nå interstellare objekter. Vi har instrumenter, der kan detektere biosignaturer i fjerne atmosfærer. Vi har evnen til at søge. Og vi søger. 5. marts. Jeg står på toppen af Mauna Kea på Hawaii. 4.000 meter over havet. Luften er tynd. Stjernerne er så klare, at de næsten ser kunstige ud. Jeg er her for at besøge Subaru-teleskop. Et af de teleskoper, der opdagede træ i Atlas. Astronomen, der viser mig rundt, peger mod en region af himlen mellem Vega og Altair. Derude et sted, siger han. Måske kredser en planet om en stjerne, og måske på den planet ser nogen op i deres himmel og ser vores sol. Bare et svagt lys blandt millioner. Og måske undrer de sig, om der er nogen her, om vi eksisterer, om vi tænker. Tror du, de ved det? Spørger jeg. Hvis de sendte træ i Atlas, siger han, så ved de det. De har set os. De har studeret os. De ved, at vi er her. Spørgsmålet er ikke, om de ved det. Spørgsmålet er, hvad de tænker om, hvad de har set. Jeg ser op i himlen. Millioner af stjerner. Milliarder af planeter. Og et sted derude, måske, nogen, der ser tilbage. 10. marts, sidste interview. Dr. Elena Petrova, geologen fra Caltech,
der var en af de første til at se Hubble-billedet af et træ i Atlas. Jeg spørger hende, har din mening ændret sig? Tror du nu, at det er kunstigt? Hun smiler. Jeg tror, at universet er mere mærkeligt, end vi kan forestille os. Jeg tror, at naturen er mere kreativ end vores teorier. Og jeg tror, at vi skal være ydmyge nok til at indrømme, når vi ikke ved noget. Men hvis du skulle gætte? Hvis jeg skulle gætte, siger hun langsomt, vil jeg sige, at der er en 30% chance for, at træ i Atlas er kunstig. Præcis som Loeb beregnet. Ikke 50%. Ikke overvældende sandsynligt, men nok til, at vi skal undersøge. Nok til, at vi skal tage det seriøst. Og nok til, at jeg ikke kan sove om natten, fordi jeg ved, at om 4 år får vi et svar. Og det svar vil ændre alt. 15. marts. Jeg skriver disse sidste ord. Om 2 uger offentliggøres denne dokumentar. Om 1 år opskydes Genesis-missionen. Om 4 år når den træ i Atlas. Og om 5 år ved vi sandheden. Men uanset hvad sandheden er, har denne rejse allerede ændret noget fundamentalt. Den har ændret, hvordan vi ser på universet. Den har ændret, hvilke spørgsmål vi stiller. Den har ændret, hvad vi tror er muligt. For 1 år siden, hvis du havde fortalt mig, at vi ville finde et objekt fra en anden stjerne med geometriske mønstre på overfladen, ville jeg have sagt, at du så for meget science fiction. For 6 måneder siden, hvis du havde fortalt mig, at NASA ville tage den kunstige hypotese seriøst, ville jeg have sagt, at det aldrig ville ske. For 1 måned siden, hvis du havde fortalt mig, at vi ville finde 7 andre objekter med lignende anomalier, ville jeg have sagt, at oddsen var for små. Men det skete. Alt sammen. Og nu står vi her, på kanten af enten den største opdagelse i menneskehedens historie, eller den mest ydmygende fejltagelse. Og vi ved ikke, hvilken. Men her er, hvad jeg har lært. Usikkerheden er ikke en svaghed. Det er en styrke. Fordi usikkerhed betyder, at vi stadig har noget at opdage. Det betyder, at universet stadig kan overraske os. Det betyder, at vi ikke ved alt. Og det er smukt. Fordi et univers, hvor vi ved alt, vil være et kedeligt univers. Et univers uden mysterier, uden undren, uden opdagelser, der får dit hjerte til at slå hurtigere og dit sind til at udvide sig. Men vores univers er ikke kedeligt. Vores univers er fyldt med mysterier, med objekter, der ikke burde eksistere, med mønstre, der ikke giver mening, med spørgsmål, der ikke har svar endnu. Og måske er det hele pointen. Måske er træ i Atlas ikke bare et objekt. Måske er det et spørgsmål. Et spørgsmål gravet i is og sten og sendt på tværs af stjernerne. Et spørgsmål, der spørger, er I der? Tænker I? Undrer I jer? Og vores svar, vores beslutning om at sende Genesis-missionen, om at undersøge, om at søge sandheden, uanset hvor ubehagelig den måske er vores måde at sige, ja, vi er her. Vi tænker, vi undrer os, og vi er klar til at vide. Om 4 år får vi måske et svar. Men indtil da lever vi i det mest ekstraordinære øjeblik. Øjeblikket mellem spørgsmålet og svaret. Øjeblikket, hvor alt er muligt. Øjeblikket, hvor vi kan drømme om, hvad der kunne være derude, venter på at blive opdaget. Og uanset hvad sandheden er, uanset om træ i Atlas er en komet eller en sonde, naturlig eller kunstig, tilfældighed eller design, har den allerede givet os den største gave. Den har mindet os om, at universet stadig har hemmeligheder. At vi stadig har opdagelser at gøre. At vi stadig har grænser at krydse. Og at vi på denne lille blå planet, der kredser om en gennemsnitlig stjerne i udkanten af en gennemsnitlig galakse, stadig kan se ud i mørket og spørge, hvad er derude? Hvem er derude? Og er vi klar til at møde dem? 16. januar 2026. NASA offentliggjorde et fotografi, og verden ændrede sig. Ikke fordi vi fandt svaret, men fordi vi endelig stillede det rigtige spørgsmål. Er vi alene? Om 4 år ved vi det måske. Men indtil da har vi noget mere værdifuldt end viden. Vi har håb. Håb om, at universet er større end vi troede. Håb om, at vi ikke er alene. Håb om, at der derude, et sted mellem stjernerne, er nogen, der også ser op i mørket og undrer sig. Og måske, bare måske, ser de tilbage.
Men lad os stoppe et øjeblik. Lad os træde tilbage fra dataene, fra anomalierne, fra debatten om kunstigt versus naturligt. Fordi der er et dybere spørgsmål her. Et spørgsmål, der rækker ud over 3 i Atlas, ud over Genesis-missionen, ud over selv spørgsmålet, om vi er alene. Spørgsmålet er dette. Hvad er forskellen mellem et univers, der skaber os, og et univers, vi skaber mening i? Tænk på det. Hver atom i din krop blev smedet i hjertet af en stjerne, der døde for milliarder af år siden. Jernet i dit blod, calciummet i dine knogler, kulstoffet i din DNA, alt sammen stjernemateriale. Du er bogstaveligt talt lavet af universet. Du er universet, der er blevet bevidst om sig selv. Og nu står du her på denne planet og ser ud i mørket og spørger, er der andre som mig? Andre sammenklumpninger af stjernemateriale, der også er blevet bevidste. Andre øjne, der ser. Andre sind, der undrer sig. Dette er ikke bare et videnskabeligt spørgsmål. Dette er et eksistentielt spørgsmål. Fordi svaret ændrer, hvem vi er. Hvis vi er alene, hvis hele dette utrolige univers med dets 100 milliarder galakser kun producerede bevidsthed én gang her på denne lille planet, hvad betyder det? Betyder det, at vi er et mirakel eller en fejl? Betyder det, at universet har et formål, eller at det er ligegyldigt? Og hvis vi ikke er alene, hvis galaksen er fyldt med liv, med intelligens, med civilisationer, der har eksisteret i millioner af år længere end os, hvad betyder det? Betyder det, at vi er ubetydelige, eller at vi er en del af noget større? Betyder det, at universet er fyldt med mening, eller at mening er noget hver civilisation må skabe for sig selv? 17. marts 2026. Jeg interviewer Dr. Lisa Randall, teoretisk fysiker ved Harvard. Hun har brugt sit liv på at studere universets fundamentale struktur, ekstra dimensioner, kvantemekanik, strengteori. Spørgsmål så abstrakte, at de næsten ikke lyder som fysik længere. Problemet med 3 i Atlas, siger hun, er ikke, at vi ikke kan forklare det. Problemet er, at vi kan forklare det på for mange måder. Naturen kunne gøre det, teknologi kunne gøre det, og vi har ikke nok data til at vælge mellem dem. Men det interessante er ikke, hvilken forklaring der er korrekt. Det interessante er, hvad det fortæller os om vores forventninger. Hvad mener du, spørger jeg. Vi forventer, at universet skal være simpelt, siger hun. Vi forventer, at naturlige objekter skal se naturlige ud, kaotiske, tilfældige. Og vi forventer, at kunstige objekter skal se kunstige ud, ordnede, designede. Men måske er denne dikotomi falsk. Måske er naturen nogle gange mere ordnet, end vi tror. Og måske er teknologi nogle gange mere naturlig, end vi forestiller os. Hun læner sig frem. Tænk på en krystal. Perfekt geometri. Perfekte vinkler. Hvis du aldrig havde set en krystal før, og jeg viste dig en, ville du tro, den var kunstig. Men den er naturlig. Naturen laver geometri hele tiden. Så måske er spørgsmålet ikke, er 3 i Atlas naturlig eller kunstig? Måske er spørgsmålet, hvorfor tror vi, at der er en forskel? Dette er et dybtgående punkt. Vi antager, at der er en skarp grænse mellem naturligt og kunstigt. Men måske er grænsen ikke skarp. Måske er teknologi bare naturens måde at udforske sig selv på. Måske er intelligens, bevidsthed, civilisation ikke noget, der sker til universet, men noget universet gør. Hvis det er sandt, så er spørgsmålet om 3 i Atlas er kunstig ikke et spørgsmål om, hvem der byggede den. Det er et spørgsmål om, hvordan universet organiserer sig selv. Om hvordan kompleksitet opstår. Om hvordan orden dukker op fra kaos. Og det er et spørgsmål, vi ikke kan besvare endnu. 19. marts. Jeg taler med Dr. Martin Rees, Astronomer Royal i Storbritannien. Han er 88 år gammel. Han har set astronomi transformeres fra en videnskab, der studerede vores solsystem, til en videnskab, der studerer hele det observerbare univers. Han har set os opdage eksoplaneter,
mørk materie, mørk energi. Han har set vores forståelse af kosmos udvide sig på måder, ingen forestillede sig for 50 år siden. Hvad vi ikke ved, siger han, er meget mere end hvad vi ved. Vi ved ikke, hvad mørk materie er. Vi ved ikke, hvad mørk energi er. Vi ved ikke, hvordan bevidsthed opstår. Vi ved ikke, om der er andre universer. Vi ved ikke, om fysikkens love er de samme overalt. Vi ved ikke, om tiden havde en begyndelse eller vil have en slutning. Og træ i Atlas, spørger jeg. Træ i Atlas, siger han, er bare endnu et mysterium på en lang liste. Men det er et særligt mysterium, fordi det er et mysterium, vi faktisk kan undersøge. Vi kan sende en sonde, vi kan tage billeder, vi kan måle, vi kan teste. De fleste af universets store mysterier er for fjerne eller for abstrakte til, at vi kan røre ved dem. Men dette er inden for rækkevidde. Han pauserer. Og det skræmmer folk, fordi hvis vi undersøger det, og vi finder ud af, at det er kunstigt, så skal vi konfrontere det faktum, at vi ikke er specielle. At intelligens ikke er unik for os. At universet er fyldt med andre væsener, der tænker og bygger og udforsker. Og det ændrer alt. Men hvad hvis det er naturligt, spørger jeg. Så, siger han, skal vi konfrontere det faktum, at naturen er mere mærkelig, end vi troede. At universet kan skabe strukturer så komplekse, at de ligner design, uden at være designet. Og det er også skræmmende, fordi det betyder, at vores intuitioner om, hvad der er muligt, er forkerte. At vi ikke forstår universet så godt, som vi tror. Så uanset hvad, siger jeg, ændrer det os. Præcis, siger han, og måske er det hele pointen. Måske er mysterier ikke problemer, der skal løses. Måske er de gaver, der skal åbnes. Fordi hver gang vi åbner et mysterium, opdager vi, at universet er større og mærkeligere og mere smukt, end vi forestillede os. 22. marts. Jeg står i Griffith Observatory i Los Angeles. Det er nat. Teleskopet er åbent for offentligheden. Mennesker står i kø for at se gennem det. Børn, voksne, gamle mennesker. Alle vil se stjernerne. Jeg taler med en kvinde, der lige har set gennem teleskopet. Hvad så du, spørger jeg. Saturn, siger hun, og hendes øjne skinner. Jeg så ringene. Jeg har set billeder før, men at se det med egne øjne, det er anderledes. Det føles virkeligt. Har du hørt om træ i Atlas, spørger jeg. Ja, siger hun. Det er objekt fra en anden stjerne. De siger, det måske er en sonde. Aliens eller noget. Hun smiler. Jeg ved ikke, om jeg tror på det, men jeg håber, det er sandt, fordi det vil betyde, at vi ikke er alene, og det vil være trøstende, tror jeg. Trøstende, spørger jeg. Ja, siger hun, fordi hvis der er andre derude, hvis der er civilisationer, der har overlevet længe nok til at sende sonder mellem stjernerne, så betyder det, at det er muligt at overleve, at vokse, at nå ud. Og lige nu, med alt der sker i verden, har vi brug for at vide, at det er muligt. Jeg tænker over hendes ord hele vejen hjem, fordi hun har ret. I Atlas er ikke bare et videnskabeligt mysterium. Det er et håb. Et håb om, at universet er større end vores problemer. Om, at der er en fremtid ud over vores frygt. Om, at det er muligt at overleve og trives og nå stjernerne. 25. marts. Sidste samtale. Jeg ringer til professor Avi Loeb. Genesis-missionen er nu mindre end et år væk. Jeg spørger ham, hvad hvis vi tager fejl? Hvad hvis vi sender denne sonde, bruger milliarder af dollars og opdager, at træ i Atlas bare er en komet? Han ler. Så har vi lært noget. Vi har lært, at naturen kan lave ting, vi ikke troede var mulige. Vi har lært, at vores intuitioner er upålidelige. Vi har lært, at universet stadig kan overraske os. Og det er ikke en fejl. Det er videnskab. Men hvad med dit omdømme, spørger jeg. Du har risikeret alt på denne idé. Mit omdømme, siger han, er ikke vigtigere end sandheden. Og sandheden er, at vi ikke ved, hvad træ i Atlas er. Vi gætter. Vi spekulerer. Men vi ved det ikke. Og den eneste måde at vide det på, er at undersøge. Så ja, måske tager jeg fejl. Måske vil historien huske mig som manden, der troede, han så aliens i en komet. Men jeg vil hellere være husket som manden, der turde spørge,
En mand, der var for bange til at lede. Han pauserer. Og ved du hvad? Selv hvis jeg tager fejl om træ i Atlas, tager jeg ikke fejl om det større billede. Fordi universet er fyldt med planeter. Milliarder af dem. Og fysikkens love er de samme overalt. Så hvis liv kunne opstå her, kan det opstå andre steder. Hvis intelligens kunne udvikle sig her, kan den udvikle sig andre steder. Og hvis vi kunne bygge teknologi, kan andre også. Det er ikke spekulation. Det er logik. Det er matematik. Det er uundgåeligt. Så du tror, vi vil finde den, spørger jeg. Jeg tror, siger han langsomt, at spørgsmålet ikke er, om vi vil finde den. Spørgsmålet er, om vi er klar til at finde den. Fordi når vi gør det, når vi endelig bekræfter, at vi ikke er alene, ændrer det alt. Vores religioner, vores filosofier, vores forståelse af vores plads i universet. Er vi klar til det? Jeg ved det ikke. Men jeg ved, at vi ikke har noget valg. Fordi sandheden kommer, uanset om vi er klar eller ej. 30. marts. Jeg skriver disse sidste ord. Om 11 måneder opskydes Genesis-missionen. Om 4 år når den 3 i Atlas. Om 5 år ved vi sandhed. Men her er, hvad jeg har lært gennem denne rejse. Sandheden er ikke det vigtigste. Det vigtigste er søgningen. Fordi søgningen ændrer os. Den tvinger os til at stille spørgsmål, til at udfordre vores antagelser, til at se ud over vores små liv og vores små bekymringer, og indse, at vi er en del af noget meget større. Hvad vi ikke ved om universet kunne fylde biblioteker. Vi ved ikke, hvordan livet begyndte. Vi ved ikke, hvordan bevidsthed opstår. Vi ved ikke, om der er andre universer. Vi ved ikke, hvad der var før Big Bang. Vi ved ikke, hvad der vil ske, når universet dør. Vi ved ikke, om tiden er fundamental eller emergent. Vi ved ikke, om rummet er kontinuerligt eller diskret. Vi ved ikke, om fysikkens love kunne have været anderledes. Og vi ved ikke, om vi er alene. Men her er, hvad vi ved. Vi ved, at vi kan spørge. Vi ved, at vi kan søge. Vi ved, at vi kan bygge teleskoper og sonder og instrumenter, der udvider vores sanser ud over vores biologiske begrænsninger. Vi ved, at vi kan samarbejde på tværs af grænser og kulturer og sprog for at søge sandheden. Vi ved, at vi kan stå på denne lille planet og se ud i det uendelige mørke og sige, jeg vil vide. Og det er måske det mest bemærkelsesværdige ved os. Ikke at vi er intelligente, ikke at vi har teknologi, men at vi undrer os. At vi ser et mysterium og ikke kan lade være med at undersøge det. At vi ser noget, vi ikke forstår, og ikke kan lade være med at spørge, hvorfor. 3. I Atlas, uanset hvad den er, har givet os dette. En grund til at undre os. En grund til at se op. En grund til at huske, at universet stadig har hemmeligheder. Og måske er det nok. Måske behøver vi ikke svaret lige nu. Måske er det okay at leve i usikkerheden, i muligheden, i rummet mellem spørgsmålet og svaret. Fordi det er i det rum, at vi vokser. Det er i det rum, at vi drømmer. Det er i det rum, at vi bliver mere, end vi var. Om 4 år får vi måske et svar, men indtil da har vi noget bedre. Vi har et mysterium. Et ægte, videnskabeligt, undersøgeligt mysterium. Og mysterier er sjældne i en verden, hvor vi tror, vi ved alt. Så lad os værdsætte det. Lad os værdsætte, at vi lever i en tid, hvor vi kan opdage interstellare objekter, hvor vi kan sende sonder til at undersøge dem, hvor vi kan stille spørgsmålet, er vi alene, og faktisk have en chance for at besvare det. Fordi vores forfædre kunne ikke gøre dette. De kunne se op i himlen og undre sig, men de kunne ikke undersøge. De kunne drømme om andre verdener, men de kunne ikke nå dem. Vi kan, og det er et privilegium så dybtgående, at det næsten er umuligt at begribe. 16. januar 2026. NASA offentliggjorde et fotografi. Et billede af et objekt, der rejste gennem mørket i 3 millioner år og ankom til vores solsystem med mønstre gravet i dets overflade. Mønstre, vi ikke kan forklare. Mønstre, der måske er naturlige, måske kunstige, måske noget derimellem. Og i det øjeblik,
I det øjeblik, vi så det billede, ændrede vi os. Vi gik fra at være en civilisation, der troede, den forstod kometer, til at være en civilisation, der indser, den måske ikke forstår noget som helst. Vi gik fra at være sikre til at være usikre. Fra at vide til at undre os. Og det er ikke en svaghed, det er en styrke. Fordi undren er begyndelsen på al visdom. Usikkerhed er begyndelsen på al opdagelse. Og mysterier er begyndelsen på al transformation. Så når du ser op i nattehjemlen i nat, når du ser stjernerne skinne i mørket, husk dette. Et sted derude mellem Vega og Altair er en verden, vi aldrig vil se. Og måske, på den verden, så nogen op i deres himmel for millioner af år siden og besluttede at sende noget ud i mørket. En budbringer, en observatør, en sonde pakket i is og sendt på en rejse så lang, at civilisationen, der byggede den, måske er død for længst. Og den budbringer fandt os. Den krydsede afstande så store, at lyset selv bruger årtusinder på at rejse dem. Den overlevede kollisioner og stråling og det absolutte nul i rummet mellem stjernerne. Og den ankom her til vores solsystem, bærende mønstre, vi ikke kan læse, og hemmeligheder, vi ikke kan forstå. Og nu står vi her på denne lille planet og ser på den og spørger, hvad er du? Hvem sendte dig? Og hvad prøver du at fortælle os? Om 4 år får vi måske svar. Men indtil da lever vi i det mest ekstraordinære øjeblik i menneskehedens historie. Øjeblikket, hvor vi indser, at vi måske ikke er alene. Øjeblikket, hvor vi indser, at universet er større og mærkeligere og mere fyldt med muligheder, end vi nogensinde forestillede os. Øjeblikket, hvor vi ser ud i mørket og indser, at mørket måske ser tilbage. Og uanset hvad sandheden er, uanset om træ i Atlas er en komet eller en sonde, naturlig eller kunstig, tilfældighed eller design, har vi allerede vundet. Fordi vi turde spørge, vi turde søge, vi turde se ud i det uendelige og sige, jeg vil vide. Og det mere end noget andet er, hvad der gør os menneskelige. Ikke vores intelligens, ikke vores teknologi, men vores evne til at undre os. Vores evne til at se et mysterium og ikke kunne lade være med at undersøge det. Vores evne til at stå på kanten af det ukendte og træde fremad. Så lad os træde fremad. Lad os sende Genesis-missionen. Lad os undersøge de andre objekter. Lad os fortsætte med at søge, at spørge, at undre os. Fordi det er, hvad vi gør. Det er, hvem vi er. Vi er universet, der er blevet bevidst om sig selv. Vi er stjernemateriale, der lærer at tænke. Vi er 3 milliarder års evolution, der kulminerer i evnen til at se ud i kosmos og spørge, er der andre som os? Og måske, bare måske, er svaret ja. Måske er galaksen fyldt med andre væsener, der også undrer sig. Andre civilisationer, der også søger. Andre sind, der også ser ud i mørket og håber, at de ikke er alene. Og måske en dag vil vi møde dem. Ikke i dag, ikke i morgen, men en dag. Og den dag vil vi ikke være fremmede. Vi vil være familie, fordi vi alle er lavet af de samme stjerner. Vi alle stiller de samme spørgsmål. Vi alle søger de samme svar. Indtil den dag kommer, har vi 3 i Atlas. Et mysterium, en mulighed, et håb. Og det er nok. Det er mere end nok. Det er alt.